her fra skoleårets start, der har jeg fokus på at informere mine kollegaer i teamet omkring min mentorelev, omkring min mentorelevs behov. Han har for eksempel behov for at få scannet sine tekster ind, inden han skal bruge dem i timerne. Han har også behov for at blive guidet til at bruge sin læse- og skriveteknologi, for eksempel AppWriter. Han har også behov for at lytte noget på nota, hvis det er sådan, at han skal læse det. Det er ikke altid, det er nogle ting, der sker af sig selv, selvom at han godt kender til at bruge de værktøjer. I forbindelse med, at jeg samarbejder med mit mentorbarns lærer om for eksempel dansk, jamen så fandt jeg ud af på et tidspunkt, at han havde rigtig svært ved at skrive, og havde svært ved at formulere sig i tekster. Og det, han faktisk fik skrevet, at det var næsten volapyk. Vi startede med at sætte fokus på, at han brugte AppWriter, og fandt så også ret hurtigt ud af, at han faktisk skulle bruge tale til tekst, for at det ikke blev en alt for stor mundfuld for ham at sidde og udvælge ord. Da vi så havde fået ham til at bruge tale til tekst, så fik vi så sat fokus på, også derefter at lytte det, som han egentlig havde indtalt, sådan at det blev sammenhængende og faktisk blev forståeligt. Altså jo oftere husker han så også at bruge de redskaber. Jamen, min rolle i den her proces har så været at være bindeled mellem dansklæreren og mit mentorbarn. Jeg har også været bindeled mellem mit mentorbarn og hans lærer, når det var sådan, at der skulle være fokus på, hvad det var, han havde behov for at få hjælp til i undervisningen, og også hvad det var, at de havde behov for, at han var klædt på til at skulle arbejde med i undervisningen. Jeg har for eksempel været bindeled mellem mit mentorbarn og min kollega, som er hans dansklærer, i forbindelse med, at de skulle skrive en novelle i dansk, hvor jeg snakkede med min mentorbarn om, hvilke værktøjer, der for ham var vigtige at bruge. Vi kom ind på, at det var vigtigt, at han brugte tale til tekst, og at det måske også var en god idé, at han brugte Margit Gades skabeloner til at skrive novellen i, sådan at han hele tiden blev guidet i den rigtige retning i forhold til, hvordan novellen skulle bygges op. I forbindelse med min mentorrolle, der har jeg også været bindeled mellem vores IT-mand på den ene side og min mentorelev og hans forældre på den anden side. Det har for eksempel været i forbindelse med, at der har været noget på computeren, som ikke fungerede, og det har også været i forbindelse med, at han skulle have en ny computer, og vi skulle være sikre på, at de programmer, han havde brug for, de lå på computeren. Som mentor var der også en sag, hvor jeg blandt andet fungerede som mægler mellem en lærer og min mentorelev og hans forældre, fordi at min mentorelev følte, at han var blevet hængt ud i et fag. En dag havde en af mine kollegaer kommenteret på, at mit mentorbarn ikke havde fået skrevet så meget i en opgave. Mit mentorbarn var blevet ked af det, og derhjemme havde de jo reageret på forældrene, at han havde følt sig hængt ud i timen. Jeg fungerede i den situation som mægler imellem forældrene og mit mentorbarn på den ene side, og så min kollega på den anden side, som ikke havde haft viden nok omkring hans ordblindhed.